Når man sejler tæt ved land, er det nemt at se, hvor hurtigt skibet sejler. Når man er ude på det åbne hav, er det meget sværere. Man kan prøve at kigge på bølgerne og se, hvor hurtigt skibet bevæger sig i forhold til dem. Men det er meget svært at sige nøjagtigt, hvor hurtigt man sejler. Hvis man har strømmen med sig, ser det ud som, man sejler langsommere, end man egentlig gør, og omvendt. Kast trækklodsen ud. Jeg kastede en lille træstump over bord forude, og så talte man, indtil den var tværs af et mærke, man havde sat agterude. Nu! 10. Så havde man en logtabel i en lille tobaksdåse. På den ene side var der en evighedskalender, og på den anden side kunne man aflæse 10 sekunder, det svarer til en knops fart. Hvad siger du, Richard? Jo, ifølge navigatoren, så passer det meget godt. I 1500-tallet begyndte man at bestemme skibets fart ved den såkaldte håndlok. For at skaffe et fast punkt i vandet, benyttede man en trekantet træskive, og den skulle stille sig lodret i vandet, så slog man en blybremme på den runde kant. Det var som regel styrmanden, der stod med lokken og loklinen. Og loklinen var inddelt i nogle knop med ca. 14 meters afstand. Den tredje mand, han holdt et sandur, og det sandur løb ud på 28 sekunder. Tørn! Loklinen fortsatte ud, og så talte styrmanden, hvor mange knop, der gik igennem hånden. Go. Stop! Det antal knop, der var gået igennem styrmandens hånd, angav, hvor mange sømil per time skibet sejlede. Derfor har vi udtrykket knop om sømil per time. Sådan kunne man måle hastigheden i gamle dage. Det var bare ikke helt præcist. Og det var først, at man begyndte at sende satellitter op i verdensrummet, at man kunne vide nøjagtigt, hvor man var og hvor hurtigt man sejlede. Men det er en anden historie.